hvis man ikke lige ved, hvad man skal lave, så er der altid masser af gode idéer hos Majbrit. Så nu må vi se, hvad hun har at byde på. Hos Majbrit sker der altid noget nyt. Kan du ikke finde på det, så kan Majbrit. Ja. Men op på 60 grader endnu, det er... Lige her i denne pose, der er Nadia kommet med noget, der stinker forfærdeligt. Normalt så graver vi skind. Fåreskind, eller lammeskind, og kaninskind. Og kaninskind, det må jeg jo lige vise en gang. Men hun er kommet med noget her, der simpelthen lugter af en minkfarm. Og ja, Nadia, du bliver selv nødt til at forklare. Jamen, det er jo mink. Og du har haft dem i gaveviske? De her, de har været i hjemmeflået, og så har de været i gaveviske i lang tid. Og så har de været op, og så er de blevet affedtet i soda, og så har de ligget i lang tid i biotex. Men du har ikke fedtet dem af inden? Jeg prøvede. At skrabe dem af? Jeg prøvede virkelig at skrabe dem. Men når de var friske, eller hvad man skal sige, så var de simpelthen så tynde i skindet. Så tynde, så jeg turde ikke gøre mere ved dem. Så jeg tænkte, vi kunne da lige prøve at skrabe lidt på dem. Altså, jeg vil jo aldrig skrabe på det tidspunkt her. Fordi at så kommer du til at skrabe igennem det hårde her. Men hvis man kan du lukke det, Peter? Hvis du gør sådan her, så kan du se, der det ligesom... Det er det, så spørgsmålet, om der ikke er noget, man kan skrabe af. Altså, jeg var engang ude på en minkfarm med ikke, nogle kan kaniner. Det her. Jeg bliver helt fedtet. Ja, det er virkelig fedtet. Altså, jeg var engang ude på en minkfarm. Men der sagde de, at de havde svære ved at flå på kaninmåden, eller på minkmåden ved kaniner, fordi kaniner var tyndere. Så de er altså tykkere end kaninskind. Fordi der kunne de ikke bruge de metoder nemlig. Nej, der er det jo altså på et minktagning, altså på et minkgavning sted, der er det jo en lille firkant af maskiner. En lille sådan firkantstation af maskiner, hvor de sidder rundt om. Så den ene får minken ind, sætter dens ben ud sådan her, så er der et blad, der gør sådan her, ja. Så sender hun den videre. Så kommer der sådan, der gør sådan her, ned i den og skraber alt skindet af. Eller alt fedtet. Ja. Vi venter lige til det ud her. Så tager den fedtet af, og så... Og men, så bliver den sat på sådan en tanner. Ja, men inden da, der kommer den igennem noget savsmuldsøje. Så der suger noget af fedtet. Åh, det får vansen herude også, ikke? Yes. Og vil også få men den suge. Ligner jo virkelig også bare den. Ej, de bor. Men den er jo også fedtet. Men jeg vil jo ikke skrabe på det nu. Jeg vil jo skrabe på det, når det er helt vådt. Lige kommer op af væsken, så skraber jeg på det. Fordi nu her... Det er jo sådan set, det er da for stift til at skulle hive i. Ja, ja. Det er hende med på. Det er også derfor, jeg tænkte, hvis jeg kunne skrave noget fedtet af. Og så vil du lægge det i væske så igen. Så vil jeg lave det i væske igen. Jamen, det lugter virkelig. Det, hvis I kunne lugte det, så... Det er hernede, det lugter fra. Er det sådan nogle kirtler, eller? Ja, jeg tror, de har sådan nogle analkirtler eller et eller andet. For når man gør sådan her, så kan man jo godt se, at der er noget, der kan løsne sig. Altså, og hvis vi ødelægger et på det, så ødelægger vi et på det. Så vi prøver. Det er bare sjovt ballade. Må jeg lige prøve at sætte den her? Ja, det er mig. Nadia har fundet på en mega smart. Den her. Og jeg har ikke set den i funktion. Og jeg har jo skrabet hundredvis af kaninskind, men den der har jeg ikke set. Det er jo bare en stor kæp, jeg fandt. Hvad hedder det? En træstub, et eller andet. Og så har jeg bare skåret den midt over. Ikke så yndefuldt. Og så har jeg givet den to ben. Næste gang, jeg vil lave den her, så vil jeg sætte benene herinde. Så det bliver en sådan taburet-agtig i stedet for. Okay. Fordi så har jeg mere plads at arbejde på.
Men det fungerer rigtig fint, det her. For det kan godt aflaste lidt. Men ja, så kan den komme op der. Og så kan man stå sådan her. Har du Olo'en med os? Er den her? Ja, den er den her. I dag så må vi lave et program, Henrik. Så skal vi prøve at se, hvordan at man gaver kaninskind. Ah, hvor er det fint. Den er møgskarp. Jeg har lavet en... Jeg fik en ulo af min søde veninde op fra Grønland. Med noget ben. Men lad os se. Lad os bare starte hernede, hvor det er rigtig fedt. Føj, hvor er det klart, mand. Det var det. Men jeg vil aldrig gøre det nu. Da... Altså, når det har den der, der er jo chancen for at komme til at lave skade på den, er jo meget større, når den er stiv. Ja. End hvis den var blød. Nej, men hvor er det fedt. Men du kan da selv prøve. Mærk, hvordan det føles. Om det er helt galt, eller om det er genialt. Altså, den her, den synes jeg er genial. Din stup her, den synes jeg er genial. Men det her, det vil jeg ikke gøre. Det er galt. Det, altså, når den er våd, så kan man jo arbejde med den. Men tænker du, så kan jeg så bare prøve at smide mig i gavvask igen? Ja, det vil jeg gøre. Det gør jeg bare. Kan jeg smide ned sammen med kaninerne? Det vil jeg ikke gøre, fordi hvis du får den her lugt med over på... Ja. Men jeg tænker ikke, det her det er så dårligt. Men jeg tænker, det her nede det er bedre. Så det vil sige, den her nede, der er stadig, den er stadig mør. Men tror du ikke, altså ligesom vi gjorde det med grisene? Altså ligesom vi gjorde... Nej, med grisene der, hvor vi lader det i salt, hvor den tager... Tror du ikke? Tror du salten ved svede dag? Kan man tage det ud med saltfedtet? Altså, det skal i hvert fald... Det skal i hvert fald... Altså, jeg vil altså, ikke den, gøre det. Jeg vil ikke gøre det nu. Der er alt for meget arbejde i det. Nu kan se, den her, den har ikke lige så meget fedt på sig. Men nej, den og den er også allerede... Her, der kan godt se, den er jo helt anderledes, jeg skulle til at... Altså, at skulle strækkes. Den skulle bare være strækket, mens den var våd. Ja, jeg kunne bare ikke komme til dem, fordi at faktisk er rigtig meget af fedten, det er dryppet af selv. Så jeg har ikke kunne få fat. Fordi det, jeg ligesom har taget fat i indtil nu næsten... Det har været fedt. Men vi vil kunne... Altså, det skal i hvert fald være våd. Det er helt forkert. Fandt du lige en ny måde at bruge den på? Ja. Genial! Sådan er det, jeg gør. Men den skal simpelthen være våd, Natja. Du kommer simpelthen til at pludselig at flænge den. Jeg tror, jeg lige gør sådan her. Få lidt smørelse. Lille træstup. Men den her, den er genial. Sådan en bliver jeg simpelthen nødt til at have lavet. Ja, vi skal have lavet dem store. Vi skal have lavet dem lange. Så vi kan har stå dem til lammeskin og så vi kan rådier. Stå op. Præcis samme funktion. Bare pinde ind her bagved. Ja. Så vi kan stå op, for så kan vi holde fra med vores maver. Ja. Og så skrabe ned. Ja. Og så kan vi se hele skinnet og arbejde med det sådan her. Men det her... Den er lort. Den er lort. Så vil jeg vil få den gjort våd igen, og så vil jeg skrabe det væk. Ja, og så vil jeg prøve at give det noget salt henover, eller et eller andet igen, når du får skrabet alt fedtet af. Et eller andet, der kan få det her fedt væk. Okay. Fordi det vil blive rigtig ulækkert bagefter. Hvad vil du gøre ved den? Hvordan vil du... Hvis det her fedt er der? Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg havde tænkt på. Det var jo sådan et... jeg stod om aftenen, og der skulle andre ting i fryseren. Så kom de her op. Men hvis det er fedt, det lugter, så får du det på din kaninskin. Jamen, det er det så slemt? Ja, det er virkelig slemt. Henrik, prøv lige at lugte der. Så synes du, det lugter? Og det lugter som... Altså, hvis det har lugtet meget værre. Jeg tænker ikke, det lugter af dyr, det lugter af... Prøv at lugte. Lug lige lidt mere. Jeg troede faktisk, de her var hvide. De er beige. Altså, jeg vil tage dem i... Ej, hvor er der droppet meget af dem.
Den har været ligesom den her. Sådan her over det hele. Det er ligesom om det bare svedede af. Men jeg gjorde det i blinde. Og jeg gjorde bare noget. Men det gode er jo ved skind, når man graver dem nu. Nu har den været i gravevæske og alt det der. Så det er jo sådan set bare at gøre det vådt igen. Okay. Og så starte med at strække og skrabe. Så måske må du have en saltblanding, eller hvad? Ja, det tror jeg. Og så vil jeg nok gøre sådan her, mens den er våd. Læg den oven på et håndklæde. Og så skrabe. Fordi så får du den strukket samtidig, hvad du godt ser her, ikke også? Jeg sætter lige fingrene af. Det er da pisse godt, det der. Vi fortsætter bare. Men der er den sådan lige ved at være... Den er altså for stiv til det her. Det er meget bedre, hvis den er våd, og så man gør det. Nej, det kommer godt nok fedt af her. Ja! Fordi det er lort. Kæmpe... Nej, det er jo ikke, altså... Jo, det er okay. Men det... Det er fedt, skal jeg for dig. Det er... Wow. Hvis det var en god idé at tage med. Det er længe siden, jeg har gavet kaninskin. Nu er jeg så... Jeg har nogle skin over i fryseren. Ja, var du heldig. Ja, jeg får lyst til at komme i gang igen nu her. Det er også godt værd til det. Hvad gør man her? Ja. Tror du ikke, det er lidt? Jo. Men som du siger, når du kan knække den på den her måde, og du kan også sådan, så er den jo faktisk relativt blød. Ja, i forhold til... Nå, så har vi jo prøvet det. Mega fedt. Det gjorde en forskel. Ja, det gjorde det. Og nu giver den lige en gang læderfedt med os, og så... Og så står du med det færdige resultat, Nadia. Nu er det reddet ud, og det er kanten af klippet, den er pæn. Og den er jo smuk hvid. Den er jo rigtig fin hvid. Altså det er simpelthen en, eller hun er en mønsterelev. Men det skal jo bare... Det er jo ikke... Altså hvis nu... Det er jo problematisk, når eleven overgår lærermesteren. Ej, men det er jo fantastisk. Det er ikke problematisk, det er fantastisk. Hvis det her, det var noget lort. Og det jeg snakkede om, altså hvis nu det havde været noget lort, så havde jeg ringet og grædt. Så meget, altså... Man må ikke græde over spild, men man må altså græde over et skæld, der ikke bliver, som man havde håbet. Hvad siger du så? Nu skal bare lige tyndt lag på. Fordi at det her, det suger fugt til sig. Ja, er det sådan her? Ja, og så er det bare et... Og det er simpelthen sådan noget læderfedt, som læderfedt, man ja. Bruger på en lædersofa eller ja. En lædersæde. Eller... Jeg har også haft noget, hvor jeg har gjort det til sådan noget til sko. Var det bare også noget natur til sko. Ja, yes, lige præcis sådan der, så får den lige lidt. Og hvor meget skal den så have? Bare lige have i det. Lag, nej, den her, den er jo ikke særlig tyk. Så det er, den skal bare lige have lidt. Bare lige lidt fedt. Så man skal passe på, at der ikke sådan er en klat fedt et eller andet sted. Nej, de skal nok blive opsuget på et eller andet tidspunkt. Men altså, det er jo anderledes end det store dernede. Der kan jeg simpelthen mærke, hvordan det bare suger til sig. Og det her, det er simpelthen lige for at blødgære og for at bevare det bløde. Fordi hvis det trækker fugt til sig, altså for eksempel til sommer, hvis du tager den udenfor til sommer, så vil det nu trække fugt til sig, ja. Hvis du glemmer at tage den ind. Mm. Og så hvis man bare glemmer det og lader den ligge, når, så bliver den sådan lidt stiv i det. Så skal man lige have den fugt igen og sådan noget ting. Men så hjælper det, hvis du tager fedt på. Okay. Det er rigtigt, det her. Ja, det er, jamen altså ligesom et par våde sko, og så har man gået ud i, og det har været våde, ikke også? Og så hvis de har ligget klemt, jamen, så puler det indad, og så er det bare mega hårdt at få ud, ikke også, med sin store tog.
Men når de så får noget fedt, så blødgør det der. Og så suger det ikke så meget fugt til sig. Så hvis man holder sine sko ordentligt også, så bliver det ikke så stille. Det beskytter det selvfølgelig også imod at trække ny fugt. Ja. Den er så flot. Og det her, det skal skæres af alligevel. Hvad har du sådan ellers af jule-vinterprojekter? Andet end når det hedder november, så kommer der lam. Har du noget bestemt, du gør i julen? Noget, du skal bage? Noget, du skal pynte op? Noget, nej, du skal jeg lave? Er slet ikke. Jeg har nogle billeder, jeg skal have malet færdigt her. Nogle bestillinger på nogle julegaver. Ja. Er det så portrætter måske? Ja, det er faktisk portrætter. Så det skal jeg have lavet færdigt. Det lyder også som et dejligt kreativt projekt. Ja, men det er bare lige sådan, jeg synes det er hyggeligt, hvis man er sammen med nogen. Det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt følge dig på. Hvad skal du have lavet? Jeg skal have lavet fyldte chokolader. Og jeg skal... hvordan gør du det? Jamen, jeg har købt sådan en chokoladeform med sådan nogle hjerter. Og så tænkte jeg, men der var ikke nogen opskrift, der stod bare, det var chokoladeform. Så er det bare chokolade, du propper ned, og så propper noget i midten? Nej, jeg tempererer chokoladen først. Du ved, med at få det smeltet over vandet op til 50 grader, og så kylder man det ned til... Nej, det ved jeg så ikke. Men det er det, sådan man gør. Det er sådan, man gør. Jeg vil meget gerne lave en omgang fyldte chokolader med dig. Det, og det er simpelthen kager, for, som du kan gave. Okay. Og det er simpelthen for, at chokoladen skal blive sprød eller stiv bagefter. Ja, det er for at få så mange krystaller ind i det som muligt, så man får den der helt den blanke overflade får man primært, fordi den bliver støbt. I ved godt, flødeboller, ja, man køber hos bageren, de har til sådan en mat look. Og det er fordi, de har fået ilt. Men når du støber det i en form, så... og det er tempereret, så får de det der helt blanke overflade og helt sprøde knæk. Ja. Lidt lækre fornemmelse at spise. Jeg kunne godt tænke mig at have lavet nogen, hvor det der, du har en dag lavet sådan en karamel-chokoladekage. Ja, det der karamel der. Ja. Det vil jeg gerne have ind i nogle chokolader. Ja. Det er også min backup i år, hvis karamellen ikke fungerer for mig på normal vis. Med sukker på panden, der smelter, og ja. Men det smager også virkelig godt. Der er ikke noget, der giver mere lyst til chokolade, end at stå og gavle skin. Altså, jeg fortalte mig, Britt, at jeg også har malet og sådan været kreativ på den måde. Og så kom jeg til at tænke på, at det har ikke rigtig fanget mig igen at male. Men alt det, der var i malingen, det var alt det, jeg gør i min baning eller i chokoladen. Primært chokolade lige for tiden. Eller det sidste lange stykke tid. Ja, der skaber du et kunstværk måske. Ja, lige præcis det der med at få dem ensformige, at få dem farvet og få dem malet og være kreativ omkring smage og alt sådan noget. Er det her ikke godt? Og når de så har fået fedtet der... Så er den færdig. Nu hvor lang tid skal den så ligge? Og... Ikke, den er færdig. Ja. Ja, så skal den bare... Så du kan lige gå ud og blæse den, hvis du vil det. Okay. Med den blæser der, fordi så hvis der er noget sand i, så kommer det ud. Nu er den færdig. Så kan man, hvis man vil, lige give det noget tørshampoo. Ja.
Men godt se her nu. Hvad er det? Er det 5 minutter siden? At vi sagde... Jeg tror, at jeg har været bange for ikke at gøre det godt nok. Så er den klar til at komme i sofaen. Ja. Der er nogen, der ikke er blevet redt. Og så er der den her, som der er blevet redt. Og en her, som der er. Der kan man se, hvordan det ser ud, når det bliver redt. Og det ikke er. Der er jo stor forskel. Skal bisonen egentlig redes? Nej. Nej, det skal den ikke. Den er bare sådan. Så her er vores... Her er vores kollektion. Ja. Produktion. Og det var det hele værd. Ja, der har det virkelig været. Ja, den er færdig. De andre, der mangles lige og skæres kanter og gives fedt og sådan noget og reddes igennem. Og nu mangler det bare at blive sat på og hygget på. Ja. Ja. Det gør det. Hvad har I så lært af den her proces? Dig først. Jeg har lært, at de kan faktisk klare meget mere, end man regner med. Man kan behandle dem lidt mere hårdhændet, end jeg måske havde forventet. Og især i strække tørperioden. Der var det bare lige som jeg sagde tidligere, at hvis der kommer et lille hul i... Nu har jeg været meget forsigtig omkring det her hul, for eksempel. Men hvis der er nogen herude, og man strækker, så ved man ikke, hvad vej det strækker. Så der kan man... godt lige, men ellers så kan det faktisk klare utrolig meget. Ja. Og det kan også... man kan også lige få det til at passe en lille smule til en selv, ved at holde den kørende, ved at holde den lidt fugtig lidt længere tid. Ja, så. For du var ude i, at den lige pludselig tørrede for hurtigt for dig. Ja, det gjorde den. Det var jeg i hvert fald bange for. Men så var det, at noget fik den reddet ved at bruge voldsomt mange kræfter og lidt forstøver vand. Ja. Vand fra en forstøver. Og det kan jo også være, at hvis den her var tørret endnu langsommere. Ja, det har jeg i hvert fald lært, at når jeg skal prøve med et koskin igen, den næste bison, eller hvis det er en hest, eller et eller andet, så bliver jeg nødt til at finde ud af at få lavet noget, hvor jeg kan binde den op på. Fordi jeg kan ikke bære den. Nej. Den er så tung, at man ikke kan håndtere den. Hvis du skal håndtere den 4 gange om dagen? Ja. Eller 3 gange om dagen? Ja. Det er jo umuligt. Fuldstændig. Den er så tung, så tung, så tung. Så jeg bliver nødt til at finde ud af et eller andet, hvor den kan blive, bundet op på. Ej, misset er det stadigvæk der. Men den er kommet op på. Den er op på 60 grader endnu. Kanal Vest kommer tilbage til Majbrit Hedegaard. For Majbrit har altid gode idéer til nye projekter på egen matrikel. Den der, du har hørt et eller andet sted, at corona ikke kunne tåle varme, var det det? Jo. Det havde jeg et over 25 grader, så kunne den ikke så blive. Så det kan være, at I har opfundet kuren nu? Ja, det er det. Og jeg har læst det, så jeg læste det på Facebook. Så. Men så hørte jeg et eller andet sted, der var noget... Og der var aldrig fake news på Facebook. Nej, men det var det, vi hørte, det nok var fake news, så, ja. Så er det jo nok det.